The day has come where Team Fnatic is going to attend a tournament. This is the day they've been looking forward to with excitement. They will be competing with their robot and present their project and robot design to panels of judges. They will also present the valuable skills they have learned during their work process, such as problem solving, critical thinking, creativity, and teamwork, skills that we refer to as core values. Yeah, good day and welcome. Tak. Vi starter bare. Til Team Fnatic. For Slagelse, ikke? Ja. Og det glæder vi os rigtig meget til at høre noget. Vi har en fagcentrer, som gør, at den selv kan scanne alle programmerne. Altså nu er den ikke pumpet, men det der mente er, at den her, den skal bakke ud, bakke tilbage. Ja, strategi går efter længst væk først. Er det sådan? Nej, vores strategi eller går på, at vi tager hurtigt det, der tælles på. Hvor har I fået idéerne til jeres værktøjer ind, når I kigger ud i det virkelige liv? Altså de fleste af dem, tror jeg, sådan lidt kom for os selv. Ja. Vi har sådan noget. One important parameter in design is how realistic and feasible it is in solving real-world problems and issues. Vi har også skulle sætte rigtig meget tid af til det, men fordi vi har virkelig gerne vil det her. Ja, det her, er det teknisk muligt at kombinere så mange ting i én? Har I været ude at snakke med virksomheder om det er realistisk? Og vi har snakket med Odense Teknologisk Institut om det, og de siger faktisk, det er muligt. Ja. Og vi er spændt på at høre, hvad der skal ske, og hvordan det er, hvad I har lavet. Så giv den gas. På bagvæggen her, der har vi præsenteret vores smartbane, som er vores løsning for de ældre. Seniorpartneren Erik, som I kan se derovre, det er alle vores interviews, der er på væg. Han har problemer med sit blodtryk, og han har diabetes. Og så har han en svag demensen. Det er ikke så kraftigt. Men det har vi så bygget ud fra ham. Så det skal kunne måle blodsukker. Og det skal kunne måle pulsen. Så der er sådan en sensor hele vejen rundt i den her arm, eller rem, hvor det er, at den kan måle puls og blodtryk, og den kan måle temperatur og svedabsorbering. Og det er, uret har en app, som er den tilknyttet som en hjemmehjælper, der kan downloade noget på deres smart. Hvor mange timer har I brugt på det her, tror jeg? Jeg har interviewet 8 forskellige altså eksperter inden for området, så det var så tid, og vi har lagt rigtig meget energi i det, fordi vi gerne vil have det. Det skulle være super. Og så har jeg været sure på hinanden undervejs eller? Nej. Vi har faktisk haft så meget godt humør. Vi synes, det ser flot. Ja. Helt klart. Og I har gjort en masse gode tanker. Så det, der bliver spændende at følge, selvfølgelig, om det kan komme i produktion, jo. Ja. Det burde det gøre, ifølge den mest. Jeg kunne komme ud og sælge den. At the end of the day, prizes are presented at the award ceremony. Vinder af forskningsprisen blev Team Fnatic.